Det kom så nu. Der ser man den der smukke sten. Slibemaskinen groft har slibet sådan en blank overflade som det her. Så kan man have brug for, at det ikke er en blank flade, men at den er en lille smule ru. Og det er jo især, når man som kunstner skal tegne med det litografiske kridt. Det kan vi se senere hen på Hans' sten der, ikke? Men der er man så nødt til at korne den, hedder det. Det vil sige, at man smider noget fint sand på, flint sand, og så tager man sådan en anden, fugter det, og så tager man en anden sten som denne her, og så står man simpelthen og arbejder de her ned i overfladen på det her, time efter time næsten, for det kunne godt tage lang tid. Og hvis man skulle lave det rigtig groft, det var meget svært, fordi du kan godt forestille dig, at sådan en overflade her, den består jo af en masse små bjergtoppe og dale, og bjergtoppe og dale, altså i millionvis. Og derfor det er noget sand som det her. Altså det er ret fint det her, men man kunne få forskellige grovheder. Der var den. Altså, du kan se, hvor fint det her er. Men man kunne få noget, der var meget groft, som næsten som strandsand. Hvis den skulle være rigtig grov. Og det drysser man jo altså så ud på stenen her, mens den er våd. Og så er det, man altså står og arbejder med den på den måde. Og dermed altså får kornet stenen op som et stykke rugpapir. Hvorefter man jo altså så med det litografiske kridt, det er så den anden del af processen der, kan begynde at tegne nuancer i hen over alle de her små bjergtoppe, der hænger farven i. Ikke? Hvor lang tid tog det dig som lærling at slibe sådan en første omgang at slibe det gamle af? Det har taget et par timer. Altså, nej, den første del af processen, det var egentlig ikke så langvarig. Det kunne gøres måske på en halv times tid. Men det, der tog tid, det var jo altså, når man stod der ind imellem og skulle, man fik faktisk ondt i ryggen, og skulle stå og korne den op. Og nogle kunstnere, jeg har arbejdet med sådan en som Sikker Hansen, han kunne simpelthen ikke få det groft nok. Og det var virkelig mange timer, man altså kunne stå og lave sådan en proces med at få det. Og så kom han sådan, nogle gange, når man var færdig og havde lavet en 2-3 sten til ham og sådan noget, så tager han den så op, og så siger han, nej, den er ikke god nok, om igen. Der var stået der. Altså det er fordi, der var rundinger på bjergtoppen. Det skulle være spidse bjergtoppe. Altså nu skal du se det helt nede i mikromillimeterformatet der, ikke? Men han var en streng herre, men til gengæld, jeg var stor beundrer af hans tegninger. Så det var altså, det var både knokleri, men det var også morsomt. Ja, nu er Hans jo færdig med at tegne på stenen, så nu er den klar til trykken. Præpareringen har vi også klaret, og nu skal vi i gang med at lave prøvetryk her på den gamle rivepresse. Den skal lige indstilles. På plads. Den har den samme afstand. Så fugter vi stenen. Så er det klar til at blive valset ind.
i den her trykfarve, vi skal i gang med. Og det er så sort i det her tilfælde. Til det her prøvetryk. Det kan for så vidt være hvilke farver som helst. Og så har vi jo det papiret her, som er fugtet. Hvorfor vi fugter, det er af den grund, at det lettere tager farven. Ja, ja. Hvordan fugter man sådan? Med en svamp. Så på hver enkelt ark med en våd svamp? Ja. Hvor våd eller fugtig? Ja, eller? Fugt, ligesom det er. Sådan. Ja, nu går vi lidt længere ned. Det er okay i hvert fald. Det må ikke være mere, det må ikke sejle vand. Det skal bare lige. Og det er sådan noget med, at det har sådan en, hvad hedder det? Det er feeling. Ja. Virkelig for lidt og for meget. Det, Hvorfor skal det være der? Hvad skal der, hvis det er for lidt af det? Hvis det er tørt papir, så er den lidt svær ved at tage farven. Det er jo selvfølgelig også noget, vi kan komme ind på, det der, hvilken type papir. Men det her, det er jo bøttepapir, som det hedder. Ja. Det er til kunsttryk. Ja. Og der, det findes selvfølgelig også i forskellige kvaliteter, ikke? Men det her, det er mit favorit. Det er Rives papir. Det er et lækkert stykke papir. Så lægger vi et stykke papir på, placerer det i midten, og så lægger man et ekstra ark ovenpå, et makulaturark, og så har vi det der riverpap, altså i det her tilfælde altså et stykke plastik, fordi man bruger nylonriver nu om dagen. Så indstiller man trykket, lige mærker om det har det rette tryk, og så ned. Så kører man igen og stop. Op og trykker igen og tilbage. Så må vi se resultatet, om det er tilfredsstillende. Og det ser da vist rigtig godt ud. Nu må vi se, om hans guld han er tilfreds. Og nu har vi så lagt stenen over i den store presse og nu er vi klar til at køre oplaget, og den kan køre 800 i timen, hvis det skal være. Det hedder en snelbræt. Men det vil vi jo ikke gøre. Det er jo et lille oplag, men den er oprindeligt bygget til at kunne køre store oplag. Og i virkeligheden så er det jo for mig det krævende at trykke på sådan en maskine her, sådan rent mandskabsmæssigt. Man skal faktisk være to til at trykke. En til at lægge papir i, og en til at lægge farver på. Nu er den her maskine udstyret med noget pindeudlægning, så ellers skulle vi faktisk være tre mand. En til at tage farver med den anden også.